Men nu skal I høre her. Det kan være, at der var nogen, der læste med på min blog i går, eller på Instagram, men det, der sker nu, er på vej ned for at finde en cykelhjelm. Yes. Fordi det har jeg lovet mig selv, og det har jeg lovet mine børn. Så nu gør jeg det sgu. Så er jeg nået her til Barholt Cykler, og der har jeg faktisk før været inde, og det er super god service, og de er så søde, så der vil jeg gå ind og se, om de har en hjælp. Ej, man bliver jo også helt forelsket i alle de fine cykler, de har. Det må være næste projekt. En ny cykel. Se, hvad har vi der? Det er den der smarte hjelm. Jeg skrev lidt om på bloggen i går, som man har rundt om nakken, og så hopper den ud som trold af en æske, når man er ude for et uheld. Det er faktisk rigtig smart med sådan en, fordi så er man fri for dårlige hårde dage. Så har man bare sådan en rundt om nakken. Det er virkelig smart. Foldehjelme, det er faktisk også meget smart. Så kan man lige folde dem sammen og have dem i tasken. De er på tilbud, kan jeg se. 200 kroner kan man spare. Nu vil jeg lige gå ind og se, hvad de har indenfor i butikken. Super fede cykler. Nå, nu er der simpelthen sket det, at jeg har fået købt mig en hjelm. Ja, jeg er så stolt af mig selv. Det var altså også rimelig meget på tide, at jeg fik købt den der. Så jeg er bare rigtig glad, og jeg glæder mig til at vise, hvad jeg har købt. Så var det fuldstændig fantastisk service, jeg fik. Det er altså bare pisse dejligt, når det sker, synes jeg. Så jeg er en glad lille camper. Guten højde, vi er lige kommet hen for nogle søde venner. Og jeg skulle selvfølgelig lige prøve min hjelm. Er den ikke fed? Altså, det er ikke fordi, den sådan er fed. Og jeg har sådan en kæmpe diller i nakken. Men altså, jeg synes bare, det er skidesmart, at jeg ikke skal have sådan en stor hjelm på hovedet. Men jeg ved jo, at der er rigtig mange af jer, der faktisk kører med hjelm. Men der er også mange af jer, der ikke gør. Og så tænker jeg bare på, om jeg havde fået købt en hjelm i dag. Jeg håber i hvert fald, at jeg har fået jer til at tænke bare en lille smule over det der med hjelmen. Og måske jeg kunne inspirere jer til at få købt en. Jeg er rigtig stolt af, at jeg har fået købt en hjelm i dag. Og jeg glæder mig til at skrue den på i morgen. Det gør jeg faktisk. Det er så mærkeligt. Tænde den. Sådan der, inden man kører. Kan I se, det lyser? Så er jeg klar. Jeg har kørt fra Østerbro til Frederiksberg. Og det gik rigtig fint. Jeg skal lige vende mig til at have den på, men jeg synes, det er rigtig fint. Den er super god. Så lavede jeg lige et lille eksperiment på vejen. Jeg talte cyklister. Og jeg talte 221 cyklister. Og ud af dem, der var det faktisk kun hængt på 34, der havde cykelhjelm på. Altså, hvor mange procent er det? 5. Det er også ligegyldigt med, hvor mange procent det var. Jeg synes bare ikke, det var særlig mange, der havde på. Det synes bare, det var lidt vildt. Men der var ikke nogen, der havde sådan en her på. Sådan en dame i et lyskryds, der spurgte, hvad det var, jeg havde på rundt om halsen. Hun kunne godt se, at det ikke var sådan en nakkeskadet en. Men så kunne jeg jo sige, at det var en cykelhjelm.